fandme været producer for Candice siden 1992, må det være. Det var Candice 3, vi lavede der, og det var min første møde med drengene fra Hurup-egnen og Tisted-egnen, og det der, og kom til København. Jeg havde studiet med Tommy Seebach i København, og sikkert i udløbet af, at jeg havde vundet Grand Prix i nogle år der, og skrevet og produceret, så skulle vi så prøve den model med Candice. Og der kom de over til mig, og var der så nogle dage, jeg kørte hjem igen og kom så ud at spille, og så kom de over igen, og så arbejdede vi videre. Så det er kraftedeme, ja, det er over 30 år siden. De sange, som jeg synes, der egner sig bedst til vores Candice-sange, det er ligesom lidt blevet tre forskellige typer. Der er den amerikanske country rock, som jo passer skide godt med fræsende guitar og tekster, som går lige ind i hjertet, som er nem at forstå og nem at danse til. Jeg har min traktor, det er en John Deere, og den har fire mekaniske gear. Så er der den der tyske afterski poplyd. Der var en gang, hvor jeg fik en klapiski. Der var en gang. Så er der jo så den gamle nordiske vikingestil med saxofoner og stilgitar. Altså jeg synes jeg kan mærke når vi har ramt det som vi kan kalde godt nummer, det som kunne blive hittet, det der kunne ligesom trække produktionen ud og få folk til at streame den og købe den måske i butikken, hvis det stadigvæk findes efterhånden. Men det er jo, når sådan det hele går op i en helhed, at der er den gode catchy melodi med det gode refræn, og så den, også en tekst, som selvfølgelig rammer hjertet, og som siger publikum noget. Og der synes jeg, at med al her respekt for både for Candice og Johnny, der skal synge sangene, og de tekstforfattere, der er tilknyttet, at forstå, hvor vigtigt det er, at der er nogle tekster på, som både klinger rigtig musikalsk, men også ligesom både har et budskab, som er oppe i tiden, men også giver en mening og sådan, nå ja, okay, TikTok eller Facebook eller Zumba eller hvad det nu kan være, der sådan er oppe i tiden. De ting skal sådan gå op i en højere enhed, så ved man, at det bliver sgu nok til noget, det her. Hun vil hellere gå Zumba. Det kan redde være en dum dag. Jeg har fortalt, at det bliver uden mig. Zumba! Candice er jo populær. Det må man nok sige. Det er jo vildt, at vi kan sidde her 30 år efter, godt og vel, og stadigvæk synes, det er sjovt at lave de her melodier. Og det er jo, fordi der har været de første plader, jeg lavede, der var ikke så store budgetter til at lave de helt store, fede produktioner. Men det er klart, så kommer populariteten, og så vokser budgetterne, vi får bedre tid til alt muligt. Vi kan købe nogle måske flere bedre dopmusik, vi kan bruge bedre studier, vi kan rejse til Prag og lave stryger, vi har fået god plads til at få gode folk til at hjælpe os på de poster, hvor der skulle ekstra ting til, og vi har fået god tid i studiet til at blive ved, indtil vi synes, det var godt, så det er i hvert fald en ting, der gør, at Candice er populær, tror jeg. Vi har haft mange sjove episoder i vores samarbejde. Jeg tror, det som popper op først, hvis vi skal finde på en, det er, da drengene kom fra Hurup, hvor vi skulle indspille Candice 3 i mit studie i Valby. De kom og havde ude at spille, og så kom så over til mig der i hverdagen og sådan noget. Og så det første rigtige bestemt, det var, hvornår skal vi have noget mad? Skal have noget mad? Og så lå der sådan et grønt, det kaldte det grønne pizza, det grønne pizzeria, som lavede nogle rigtig gode pizzaer. Så det jeg husker fra de møder, det er alt det pizza, som de drenge kunne spise. Og det der med, du kan godt bestille helt en gang til. Det var sådan lidt en standard. Det var nogle sultne drenge, der var glade for mad, sikkert kvæg alle i job på i haller og på kafeterier og sådan noget, man får serveret. First shot, no compromise.